Jo, og jeg fatter med på fucking scenen, mand. Ja, der er Sully. Ej, han ved det. Fuck, du er syg. Prøv at høre, hvor er det vanvittigt. Nej, hvor er det vanvittigt. Prøv at til dato til dig selv. Det var selv sådan, at halskæden gik i stykker. Jeg tror, det her det var et tegn på... Det her det er tegnet på, at der skal ske noget nyt. Fordi halskæden er færdig. Den afslutter en æra, som har været i gang med reggae og dansk dancehall og alt det der. Det her det er tegnet på, at den tid den er slut. Starter en ny æra, starter en ny tid. Det hedder Simba Movement. Og det starter med Kilimanjaro albumet. Bro, det var nice. Det kunne du godt vide, mand. Det var en god energi, altså. Det var bare sådan en job, der var blevet. Fuldstændig. Det er det bedste, der er. Sidst, hvor meget er det der for? Tillykke, mand. Ja, så er det. Ja, det er et turning point for mit liv. Altså, ærligt. Fordi det her album, den her kærlighed, den her vibe, der er du jo. Du er dig, jeg leder efter. Ja, det er dig, du er bare det bedste. For helvede, mand. Altså. Du er bare det bedste. Hvad er det, du udkendte der? Det er fedeste. Fedeste. Shit, mand. Hvor er det fucking dit skidt, mand. Tak for at tro på mig og tænke på mange ting. Ærligt, brother. Er du sindssyg, mand? Det er den sygeste fællesindsats på den fedeste måde, det her. Hold kæft, mand. Det er jeg lige så godt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, men ved du hvad, let's go with the flow, fordi jeg kører den her. Det var på et tidspunkt, jeg tror det var, jeg ved ikke om det var Marco Fulia eller et eller andet, hvor jeg nævnte min fætter eller sådan noget der. Jo, ja, det tror jeg. Og sådan vender mig rundt, så står jeg, så bare mærke, det bliver bare sådan helt følelsesløb. Bare mærke sådan tårer her. Så bare sådan, Det betyder, at man begynder at ramme nogle nerver, og det er det, musik skal. Det er det også, skal det. Ja, men det er det, altid, da jeg har gjort det kun få gange, men sidste sang, for eksempel. Men hvor det virkelig det kommer så meget ind, at det, jeg er i ét. Men det er så vigtigt, ikke kun for dig, fordi så det betyder så meget for dig. Men hvis det betyder meget for dig, så er der også en chance for, at det betyder rigtig meget for alle folk de andre. Folk, den der kærlighed, folk har givet, mand. Det er min lillebror. Min rigtig blodige lillebror. Jeg tror ikke, bror kan sige, hvordan det er at stå på den anden side og mærke. Det er mere end bare 10 sange. Det er mere end bare et års arbejde. Det er et produkt af, at du har fundet din egen vej, og det er jeg rigtig stolt af. Det er meget, meget overvældende. Jeg var også lige på et tidspunkt, hvor jeg kiggede rundt. Godt mærke, jeg er ikke en mand at tage over, hvis jeg kan blive fri. Men jeg kunne godt lige mærke, at jeg sad lige en lille glorificeret hernede i øjenkrogen. Man kan godt høre, når du klumper til. Ja, det. Ja, det er lydeligt. Nu er vi klar igen. Men jeg tror også bare sådan kort fortalt, hvis vi kan med. Det er det der med, det er en proces i, at jeg har taget 15 år, det har taget 16 år, hvor længe det har taget. Det der med, ikke at du har stået i skyggen, men du har været omkring nogen, som altid skulle have haft noget at skulle sige omkring dig. Der har været Natasha, der har været efter Natasha, der har været Giv mig svin, der har været efterbølgende Giv mig svin, der har været at Donkey, hele den der bølge. Og det har været en del af din proces, men nu her, det er slut. Ja. Det er en del af historien, det er en del af bagagen, men nu her, du står nu på din egen ben. Du har dine egne fans, og du har dit eget publikum og dine egne sange, som kommer til live. Og den der med, at der ikke er nogen, der skal have noget at skulle sange, er den rigtige vej. Og så er det godt, at det tager lidt længere tid at komme tilbage til det, man måske husker fra den store side bare. Men det behøver ikke betyde så meget, fordi nu er det din rene lyd. Og det betyder meget mere, end hvad alt muligt andre skal synes om, hvad din rene lyd er. Okay.